Velkommen til Aqualife. Mit navn er Svend Tvede. I dag vil jeg lige demonstrere, hvor nemt det er at måle medieindholdet i vandet på jeres Aqualife-kabine. Det er faktisk ret vigtigt i forhold til, hvor effektiv den er. For nemhedens skyld sidder der på vinduet her et lille klistermærke, så I kan se, hvad de forskellige blandingsforhold skal være. Der er også en QR-kode, som I kan bruge med jeres mobiltelefon. Så kommer den her video frem, så I har det frisk i erindring, hvordan man gør. Man tager simpelthen et transparent bæger, stiller det ind i kabinen. Og så på kontrolpanelet heroppe, der sætter man luft på off, så man har en blød stråle, der kommer ud af dysehovedet. Så trækker man på pedalen, ligesom når man bruger kabinen. Sådan her. Og så lader man den lige blande i cirka 10 sekunder, så vi har fået blandt mediet og vandet godt sammen. Og så tager man et transparent bæger her, som jeg lige har kommet ind i kabinen. Holder en hånd lidt for strålen her og fylder bægeret langsomt. Så har man det blandede vandmedie i bægeret. Og i løbet af 10-20 sekunder, der er mediet sunket til bunds, og vil lave en klar linje i bunden, så kan man regne ud, hvor de 25% er. Så det er super nemt, men meget vigtigt. God fornøjelse.